I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du undgår kaninører herovre i siden, når du lukker af. Du ved, hvor det er, der ligesom står sådan en stor bue ud. Og det handler sådan noget her. Og det er jo ikke så pænt. Det vil jeg vise dig, hvordan du undgår. Det er, indtil du har de sidste to masker tilbage. Altså om, at du lukker af sådan helt almindeligt, hvor du ved, du strikker to og trækker en over. Strikker en, trækker over, strikker en og trækker over, og sådan bliver du ved. Normalt så vil man jo strikke og trække over, og strikke og trække over, og se så her, hvad der så sker, når det er, at jeg lukker af. Og jeg trækker den bare hele vejen igennem. Så har jeg fået sådan noget her. Og det er jo ikke så pænt. Det vil jeg vise dig, hvordan du undgår. Det er der ikke nogen, der kan lide det her. En måde at undgå det på, det kan være ved enten at strikke til sidste maske, og tage nederste maske med op, og strikke sammen. Sådan her. Og så kan du se, så har vi faktisk undgået ret meget af det herovre. Sådan der. Man kunne også strikke til der er to masker tilbage, og så strikker man dem bare helt almindeligt sammen. Bum. Trækker over. Og trækker igennem. Og så kan I se, så er problemet løst herovre. Så er der ikke noget her, der hænger og flapper, når du har lukket af. Det her, det gælder jo kun, når du strikker frem og tilbage. Når du strikker rundt, så er der andre ting, der gælder. Og der kan du bare trykke på det lille i heroppe, så viser jeg præcis, hvad det er, du skal gøre, når du strikker rundt.